Ja, når I laver interviewet, så er det vigtigt, at først og fremmest, at I laver det sådan meget, så det ligner det, som vi optager nu, altså hvor kameraet ligger ned, så det er vandret, og så også, at I er cirka 1 meter fra den person, I interviewer, altså kunstneren eller præsten. Selvfølgelig også gøre opmærksom på, at han gerne må tale højt og tydeligt, fordi det med den 1 meter, det er også sådan, så vi sikrer os, at lyden er høj nok, så vi har noget at arbejde med i videoen. Og så skal det gerne være sådan, så kunstneren står ude i den ene side, eller præsten, sådan så man ligesom kan se værket i baggrunden. Og man behøver sikkert kunne se hele værket, men det er bare lige sådan, så man får indtryk af, at det står i baggrunden. Eller hvis det er et blad, så kan man stå med det i hånden, og så der bliver lidt dynamik i det. Og efter filmen, så kan I så filme hele værket, hvis I har tid til det også, så vi har lidt at arbejde med der. Specielt hvis der er detaljer. Ja, gerne fra nogle forskellige vinkler. Det behøver ikke at være særlig langt. Bare lige hurtigt fra nogle forskellige vinkler, og så også, hvis der er nogle detaljer, som kunstneren eller præsten nævner i sit interview. Ellers var der vel ikke så meget, var der? Nu har du snakket i 1 minut og 20 sekunder. Ja, og I må meget gerne holde det kort og præcist. Altså maks 4-5 minutter. Sådan så det, ja, det skal, man skal kunne se det på en telefon, så det skal ikke være alt for langt, så det skal gerne være nogle korte svar.